Spil. Løb med den. Bliv ved med at tro på den lige nøjagtigt til kampen den er færdig, ikke også? Ja. Og fuld gas. Så er den der. Så sidder den i skabet. Spil ud med hovedet. Tænk på en ind. Ud i siderne, ikke også? Kom så. Andersen, fald nu ned! Sådan! Godt spillet! Til din finale, den når længe på min afgørelse her. Et godt øjebliksbillede. Vinder og taber arm i arm. Som vinder af MTC Ligaen 2010, Cecilia vil gerne sætte frem her og modtage. Og giv en stor hånd. Stort tillykke, og tak for en rigtig god tid. Du får lov for at gå i stregen igen. Det gjorde du skide godt. Vi vil med at komme rundt i de her screeninger. Men hver når du skubber til dig i angreb, skal du bare lave mål. Lange, finale skal vindes. Og kommer på! Det går rigtig godt. Der er lige én ting, I skal huske i forsvaret. I er nødt til at gå frem og takle til dem. I kan ikke stå tilbage og se en skytte komme og springe op. Så bliver vi så taber vi kampen. Så det er noget med at komme op og få fat i deres skudarm. Er I med? Ja. I skal gøre det, ellers så får vi røven vulke. Vi har det! Det gør jeg. Gør mig far! Sejr! Hvad skal det have? Task! Kom så det på! Nej, til med i rækken. Med i rækken nu. Niklas skal med ind. Lad os lige få noget, ikke? Nej. Stort tillykke. Nå, drenge, de hiver kaninerne op og hatten nu. Er I klar? Ja!
Jakob er dig. Vi kæmper i for sejr! Kom så, drenge! Sådan. Kom. Ja! Hey, drenge, så nemt er det. Det er pivnemt. Kom nu. Ja! Det skal være sjovt. Det her skal være de sjoveste 3 minutter, vi nogensinde har haft. Vi vil fandme vinde det her! Ja! Vi kæmper for! Ja! Kom ind, kom! Så i pausen er det næste kamp. Og tak for en super finale. Et ekstra stort bifald til Turø, der så vinder her. Jeg er ikke klar. Hvad skal jeg til? Hvad skal jeg til? Hvad skal vi vinde? Det er rigtigt. Kom nu, Stefan! Julia, hvad har du? Det er ikke nok, Julia! Det er ikke klart, så skal vi helt for helvede. Afsted! Ja! Åh, satan! Om et øjeblik.
det på hende. Ikke også lige så snart de får bolden. De må ikke få det tilløb der. Ud og takle fat i hoften i armen. Så får vi fat i dem. De andre, de har ingenting. Det er godt. Er I klar? Ja. Så er vi kommet. Må jeg sige hvad? Ja. Nej, jeg synes, vi ved, hvad skal de have? Hvad skal de have? Test! Det er ud af! Ud af! Ja! Ja, ja, ja! Man må godt skyde, når man er fri, piger. Ja, sådan er det. Ja! Stort tillykke til VRI, som... Hvem var det, der blev skadet? Det var... Hun er gået ud. Ja. Så prøver jeg, så skal hun lige have en bold med. Ja, jeg tager den med. Ja, det må du gerne. Så får du lige 2 ud også. Rigtig godt kæmpet. Okay. Jeg kæmper lige for sejr! Godt. Hvad farve tager du? Jeg tager sort. Sort. Hvad siger du? Sort. Den bliver sort. Hvem giver? Hvem vil give? Vi. Godt spil. Nej, det går ikke til. Lasse, træk hele ud. Nu tager vi det bare helt stille og roligt, og så får vi, så får vi hele tiden flyttet vores forsvar dernede, som vi bliver ved med. Så Lasse, Lasse har gået ned på fløjen. Ja. Der er Lasse i bytter faktisk. Jeg lurer det egentlig på. Så de der rødtrøjer af. Vi tager lige de rødtrøjer af. 7-4 sejr til Kærteminde 1. Hvad synes I om dommeren? Hva? Der var ikke så meget at lave. Fantastisk, ikke? Nej, der var ikke noget at lave. Tak. Tillykke med. Og der blev vi også til vej side på et stort, fantastisk stående. Tusind tak, fordi I var med. Tak for god opførsel. Tak for fair play. Der bliver taget billeder af All-Star-holdet her ved turneringen.